Formålet med ambassadørspillet, det er at gøre medarbejderne i virksomheden bedre til det, vi kalder uformelt salg. Det vil sige, når de er i en situation, hvor man faktisk har mulighed for at sælge sin virksomhedsprodukter, men som er uformelt ikke opstillet som en, nu er jeg en kunde, nu er jeg en sælger situation, så kan de udfylde den rolle som ambassadør. Vi vil sejre, vi er blå, BRF, here we go! Har du nogen venner, sæt til dem du kender! Hvor du sælger noget tit, tænk på BRF Kredit, BRF! Her der ser I det gule felt, og det er et såkaldt kreativitetsfelt. Det vil sige, at her der beder vi deltagerne om at udforme et postkort, som deres virksomhed kan sende ud til sine potentielle kunder. Og her er det noget med at udtrykke sig kunstnerisk. Men det er en meget god måde, fordi at det gør, at de får talt om, hvad er det, der er vigtigt at formidle, hvad er det for nogle ting, vi skal forsøge at udtrykke. Og der er nogle af de folk i gruppen, som måske ikke er så stærke på sådan salgskompetencer, de udfolder sig her og får lov til at bidrage rigtig godt til gruppen. I løbet af spillet, når man scorer point, så får man udleveret clips. Og det får man i den farve nogle gange, som feltet har. Det får vi kan holde styr på, hvis clipsene skulle fare op i luften i det blå, hvor mange point har holdet fået. Clipsene, de point man har fået, sætter man sammen og bruges til at hæve ens fane, som altså består af balloner. Og på den måde kan holdene holde øje med, hvordan går det med dem selv i forhold til de andre hold. Okay. Sådan. Så får I sgu topkarakter. Vi nåede bare hele vejen rundt. Det var super godt. Altså, jeg har sjældent fået så god rådgivning. Vi har sådan en tradition i BRF, hvor vi cirka hver anden eller tredje år, der holder vi sådan en teamtræning på tværs af hele huset. Vi vil opnå, at man siger, ej, hvor er det egentlig et fedt sted at være ansat her. Og man kan se på nogle af de evalueringer, vi sådan får ind, og noget af det, vi hører på gangene, at der er faktisk mange, der kommer sådan uopfordret og siger, at det var virkelig en god oplevelse. Og vi vil gerne samle på gode oplevelser. Men det skal ikke alene være en oplevelse, og det leder lidt over i en af de andre mål, nemlig at det skal ende med, at vi udklikker nogle ambassadører, som kan hjælpe os på bundlinjen, men som også kan give os i det hele taget et godt omdømme. Så kommer vi her til det grønne felt. Der har de fået at vide, at de er nu inviteret til middag og sidder til bords til familiemiddagen med deres sure onkel. Han er en sur gammel herre, som altid har det med at kritisere alting. Og det gør han selvfølgelig også med den virksomhed, de arbejder i. Så han har diverse spydige eller bitre eller kritiske bemærkninger til deres virksomhed, til deres produkter. Og de bliver fyret af på skift lige til en person, og den person har bare at komme med et godt svar. Det jeg har set og hørt, der ud af et hold på 80, der er der måske i gennemsnit været 3-4 medarbejdere, der har sagt, det her det var Bob. Og resten det har simpelthen været i den gode ende. Optagsfasen har været fin, og selve afviklingen, selve gennemførelsen har jeg ikke andet end positivt at sige om. Så går vi videre, og vi kommer til det røde felt. Her der får deltagerne at vide, at de er inviteret til cocktailparty. Der er en værtinde, som byder dem velkommen. Og deltagerne har fået at vide, at hver gang de kan dreje samtalen ind på hendes behov som kunde i deres virksomhed, så får de point. De har købt en bil og alt muligt. Det er bare så glad. Hvad for en? Jamen, det er sådan en fin lille rød en. Jeg tror, det bliver en Audi. Så kan I sikkert både få til bilen og lidt ekstra til at komme ud og rejse på, eller hvad I har lyst til. Vi styrker medarbejdernes evne til at være ambassadører, til at gennemføre uformelt salg. De vil, når de er færdige med det her, have lært nogle ting, rent faglig viden om deres virksomhedsprodukter. Det vil de have gjort ved både at have set svarene på diverse spørgsmål, men især ved at se, hvordan reagerer de dygtige medarbejdere, når de bliver udfordret. Fordi vi sørger for at blande hver gruppe, så der både er folk, der er meget dygtige til salg, folk, der er mindre dygtige, mindre erfarne. Samtidig er der også en form for team-effekt, teambuilding-effekt. De arbejder sammen i teamet,
De får en masse belønning for det. Der bliver skabt noget gejst og noget samarbejde. Jeg synes, det har været godt. Jeg synes, det har været sjovt. Det har været en god måde at komme ind i vores produkt. Når man er forholdsvis ny i sådan en virksomhed her, så er det jo en god måde at komme ind i det på. Det har været inspirerende, lærerigt og sjovt at møde kollegaerne på en anden måde. Jamen, det har været super godt. Det har været en fornøjelse at være med, og sjovt at lære sine kollegaer at kende. Den mest oplagte situation er måske, at man lige præcis ved, at nu er det uformelt salg, vi skal have styrket i virksomheden, og vi skal have styrket vores teams. Men faktisk er der her en form, denne her brætspilsform, som kan bruges når som helst man gerne vil lave teambuilding. Man behøver ikke at have et udtalt ønske om at styrke det uformelle salg. Fordi vi kan putte alt muligt andet ind i de enkelte cases, hvis man ikke har tiden og ressourcerne til at gå ind sammen med os og udtænke nogle diverse cases. Så er vi kommet til centrum af pladen. Det er det, vi kalder labyrinten. Det er en række skakfelter, hvor man skal rykke igennem og kun kan komme fremad ved at svare på de spørgsmål, der ligger på pladen. Her der tester vi ren og skær faktuel viden, kan man sige. Det er ting, hvor der er et rigtigt og et forkert svar. Ved du, hvad de faktuelle svar er på ting omkring din virksomhed, så kan du komme hurtigt igennem. Og så kan du nå frem til centrum af pladen. Jeg er inde!